Rønnes lyser. Ja. Det er lyser bare. Ja. Det bliver, det laver han jo. Det har fået lidt der på diagram med René Jacobsen til at ligge et eller andet sted. Ja. Det var da lige hvad der var på fjerdelager. Har I ikke rigtigt, Søren? Jo, du har ret. Det er kraft, hvis man ikke har en nerve og dårlig nerve, så får man en sag. Hans bener dernede. Hvad beneren? Han skal have det skabt sat ned på jorden, ligesom din, ikke? Ja, det er sådan. Nej, på sat. Det er sat ind i bilen. Det er det. Den er lidt bedre, ikke lækker her. Det tror jeg, det er en lækker. Ja, den skal lige prøve i dårlig film. Det er lidt bedre. Det er lidt bedre. Det er lidt bedre. Det var fedt at lave det så smalt foran, at man ikke kunne køre bil. Man skulle flytte rammeren for at køre dem på. Det er højere. Ja. Det er højere.
de her, så bare kaste dem ind under bilen, der er masser af plads til i hvert fald. Ja, de kommer bare lige. På baghjuleren. Det er blevet godt at være sådan en byggemand boss her. Man skulle bare være heldig at så få lov at blive bunden af det her heroppe på ladet. Det er det, ikke? Jeg siger i skid, mand. Det er nærmere, for jeg er nærmere på, når man står på den dag. Det kan jeg godt fortælle. Det er politiet. Det kan jeg. Stop, når du kan sige. Stå og hive noget, tak. Nej, så. Hvad helst? Det er jo snart for en fast jern, der er grønt i. Ja, ja. Det er lige der, hvor jeg kom på, der er jul. Det er der over og rundt. Det er bare, fordi jeg kan betale. Nej, jeg skal lige have solgt hus. Åh, det er over hele lort. Det er det, jeg sagde. Der går biler i. Kørte jeg den? Så skal den her fremad. Det er det, jeg sagde. Det der, du gør godt arbejde med lys der, det vil jeg skide på. De her stropper, de var faktisk købt efter det der Blue's fælde. Hvis du skal smide af, så gør det ikke noget. Nej, men det er nemlig det. Og nogle gange, så gør jeg heller ikke noget, hvis man kan blive der. Jamen, lidt på lagene, det gør sgu ikke så meget. Det er nogen af egentlig, ja du. Jeg ved, hvad jeg laver. Hvad laver du, Rasmus? Nå, det er sgu ikke. Jeg går bare og hygger mig lidt. Du kan godt tage skønner, det er lidt koldt, det her. Ja, koldt. Ja, så kunne lige få et, vi kan lige klippe det her fra, og så kan du få det på et bånd, så du ser, hvordan du skal spænde fast, når det er. Jamen, det er godt nok. Ej, ja! Så lytter vi hovedet i en blødning. Det mangler lige på skruerne. Nå! Ja! Jo, det er der, dreng. Jeg må søge. Ja, frem og tilbage, det er lige langt. Den er lige så slat, som de kører i pæk. Jeg ved du, om den er slat lige nu? Det skal nej, det skal vi ikke gå ind på. Nej. Det er bare super, siger det. Det er godt, det her. Det er godt fest, den er overlevet. Det er bare super fiskemand. Amora, der er nu. Amora! Så prøv lige at se, hvor de skal gå, når man kigger ind under. Det er en showvogn. Hvad fanden tror du, det er en brille-app, der har lavet det her? Jeg kan godt fortælle mig lidt, men bare fed. Jeg tror slet ikke, jeg var godt, men sidst jeg var her ordentligt på bukken i det ude. Jeg skal bare give knaller rigtig godt. Så bare stille en godt forkert tænding. Jeg tager et par billeder og bare kalder.